Resultat, respekt og begejstring, det er blandt andet, hvad du vil opleve med mig som coach. I mig får du en medspiller, der har været aktiv med coaching siden 2007, hvor jeg fik min første certificering som NLP Coach Practitioner. Siden da er der kommet rigtig mange andre uddannelser til og certificeringer, fordi jeg simpelthen ikke kan lade være. Jeg har blandt andet en certificering som ID Life Coach. Jeg er master i gruppefacilitering. Jeg er master i mindfulness coaching. Jeg er facilitator i systemiske konstellationer, og også facilitator i organisatoriske konstellationer. Så der er nok at vælge af. Teori og praksis følges ad og bliver en større og større del af mit daglige virke. I dag fungerer jeg som sparringspartner og rådgiver i mit eget firma. Oprindeligt så er jeg uddannet kant med i dansk, med speciale i ledelseskommunikation og organisationsudvikling. Og det var egentlig her interessen for det, der hedder sproghandlinger, blev vagt. Altså, hvordan jeg kan få dig til at gøre det, jeg gerne vil have dig til at gøre. Måske uden du opdager det. Og selvfølgelig også omvendt. Mit udgangspunkt er det hele menneske og de ressourcer, du besidder for at nå dine mål. Derfor er det også vigtigt for mig i en coachsession at være nærværende. Ligesom respekt og anerkendelse, åbenhed og ærlighed er vigtige elementer. Min tilgang har betydet møder med rigtig mange forskellige typer mennesker. Det er lige fra den tvivlende 10. klasses elev over den nyuddannede, hvad skal jeg nu, til midtvejskrisen med skilsmisser og delebørn, og så til direktøren med måske lidt for mange idéer til lidt for lidt tid. Ofte så fremhæves jeg for mit positive livssyn, min integritet, min evne til at skabe tillid og ikke mindst min ro. Sidstnævnte, det er kommet gennem mange års praksis i mindfulness, hvor jeg har været på retræter rundt omkring, både i Sydeuropa og i Californien. Jeg har også gået Caminoen, og i dag kan jeg rigtig godt lide at gå en tur i skoven eller ved Vesterhavet. Jeg vil glæde mig til samarbejdet med dig og til at inspirere dig til et nyt perspektiv med øje for dit potentiale.